Ja, men hvis nu der kommer nogle andre vagter i den uge der, for eksempel, så kan du lige give mig et kald. Så det? Kan jeg godt i hverdagen? Nej, aftenvagt. Det er kraftedeme med en uge. Jeg skal lige høre, de der softshell-jakker, hvornår kommer de? Jeg troede nemlig, de var i kassen. Nej, det... Okay. Eller er det bare en fugl? Nej da. Ja, de skal kun være blå. Ja, lige præcis. Okay. Okay. Jeg må jo vente bare med tålmodighed. Nej, det er jo det. Men jeg har været inde efter den i går, fordi Sus ringede. Ja. Så, ja. Så den er væk. Ja, det gør vi i hvert fald, Karen. Godt, ja. Hej. Er det en fugl, eller hvad fanden er det? Den stod helt stille før, mand.